til juni den 21. Der sker der noget i Slotsbad, og det er i anledning af, at den har 25 års jubilæum. Og du skal, kan du fortælle mig i store træk, hvad skal der ske? Det kommer til at ske mange ting. Og jeg vil også sige, at hele vores 2019, den er præget af, at vi har 25 års jubilæum. Og det kan vi jo bare se med vores halvårsprogram, hvor vi har lavet her, som vi har sendt ud. Men det er klart, at det kulminerer den 21. juni, hvor vi holder receptionen hernede, fredag den 21. juni. Og den nøjagtige dato, det er jo den 17. juni, hvor vi har 25 års jubilæum. Men det kommer til at ske en masse ting, hvor det er en masse af vores daglige brugere, der også vil blive involveret i det. Og man kan se frem til i hvert fald, at også sådan, at vi er godt klædt på, når at vi har Sankt Hans lige pludselig også. Og det er derfor, at vi har valgt også at holde receptionen i forbindelse med, at vi har Sankt Hans, hvor vi jo altid også har et kæmpe arrangement hernede. Derudover i det daglige, så sker der en hel masse, som der ikke er sket før. For hvis man går ind og tjekker jer, jamen så er der jo både småbørn, og der er de unge fra 8 år op efter, og fra 15 år op efter, for gravid, og ja, sundhedstiltag er der også. Er det nødvendigt at sprede sig over så mange ting? Jamen det er det, og det har jo vist sig, at hvis vi tager besøgstallet for 2018, og når jeg nu siger den, så, og vi havde den gode sommer i 2018 i over 10 uger, og det er jo dårligt for Slotsabat, kan man sige, fordi vi vil jo helst have regn og blæst, så beviser det sig jo bare, at alle de aktiviteter, som vi laver, ikke bare her i Slotsabat området, men alle andre steder, hvor vi er med på outdoor og alle de der ting, at det at sige, jamen det lønner sig, at vi gør nogle ting for at holde de tal hernede også. Fordi vi må bare sige, at det er en kæmpe konkurrence. Og vi er ikke engang, selvom vi er 25 år, og som jeg også skriver i et indlæg, det er jo, at jamen, vi er først lige begyndt. Altså, vi er nødt til hele tiden udvikle og udvikle og tænke andre tanker, fordi folk de har fået en helt anden måde i deres fritid på at motionere og underholdes på. Så tænker jeg på, det kan du jo ikke lave. Det kan Evald Køersen jo ikke lave. Har I en event med jer, der går ind og kommer med idéer og forslag? Ved du hvad, vi har så mange dygtige medarbejdere i Slotsvært. Og det er også noget af det, når man nu skal prøve at kigge tilbage igennem de 25 år. Vi har medarbejdere, som har været her lige fra starten af. Og Evald, det er jo en af dem også, men vi har rigtig mange andre, som skal fejre 25 års jubilæum. Og med de medarbejdere, vi har, det er jo simpelthen nogen, der sprudler simpelthen hele tiden med at komme med idéer til os. Og vi har en eventafdeling. Det har vi, ja. Og vi har hele tiden også en eventlærling ansat, for at vi kan uddanne nogle nye. Det har vi pligt til som arbejdsgiver. Men jeg synes, at vi er rigtig gode til at finde på nye idéer. Og det, hvad vi ikke finder herhjemme i Danmark, jamen det tager vi til udlandet for at høre, fordi det er tit og ofte der, det starter, at vi så også kan få det med her i Slotsabat. Slotsabat, det er også kendt for at være en socialøkonomisk firma. Hvordan er det at have sådan nogle mennesker? For når man står og snakker med dem, så er de jo helt normale. Jamen ved du hvad, det er jo faktisk et godt indledning, den der, for det er jo normale mennesker. Det er jo bare nogen, der desværre har haft nogle udfordringer her i livet. Og i ethvert menneske, der findes det noget godt. Og jeg er stolt over, som daglig leder af Slotsvært, at jeg kan sige, at vi er en rigtig Kolding socialøkonomisk virksomhed, som den eneste er i Kolding. Ærgerligt, vi ikke har nogle flere rigtige. Men jeg er også lige så meget stolt over, at vi har inden for de sidste 5 regnskabsår, der har vi ansat over 40 mennesker, som har været måske i noget lort, eller har haft nogle udfordringer i sit liv, men i dag tjener deres daglige brød hernede. Og som du jo selv siger, det bliver helt normalt mennesker. Ja, gud, det er helt normale mennesker. De er simpelthen guld værd for os. Og en anden ting er jo også, at man nogle af dem, der måske ikke har haft det så let, det er jo nogle af dem, de glemmer aldrig, at vi har hjulpet dem. Og derfor gør en ekstra indsats. De er simpelthen ambassadører til fingerspidserne. Nu siger I, roser du dem alle sammen, og det er jo rigtig fortjent for dem. Men nu har jeg jo snakket med nogle af dem igennem de sidste åringer. Og man skal passe på, hvad man siger, for man får svar på tiltale. Får du også svar på tiltale? Tror jeg for. Du kan tro, at jeg får svar på tiltale. Og det tror jeg kun, det kendetegner hele Slotsvært. Her i Slotsvært, der er det ikke nogen, der er mere end andre.
Altså, vi sidder og spiser vores frokost sammen med alle andre. Vi kan hygge os sammen med dem, drikke en sodavand eller en øl, eller hvad som det er. Og sådan er alle i Slottsværk. Medarbejderne, som vi har over 100 af i Slottsværk, de ved alle sammen, at vi er en socialøkonomisk virksomhed, og vi tager et socialt ansvar. Og det er det gudskelov mange andre virksomheder i Kolding, og det gør. Tager I hensyn til dem? Ja, det gør vi jo. Det er nogen, vi er nødt til at tage et hensyn til, fordi det kan jo være nogen under nogle særlige forhold, som vi er nødt til. Og det er også det, at når du er en virksomhedscenter, og vi er fra Kolding Kommune, så er det jo en grund til, at det kommer en borger ud. Og hvis det er en borger, der måske lider af noget med hans ryg, eller hendes arm, eller hvad skam det er, eller har angst, det kan jo være mange ting, jamen så er det jo vigtigt, at vi som virksomhed også skal være klar over, at det er en årsag til, at vedkommende er her. Og så skal man jo ikke udsætte dem på noget som helst måde. Og på den måde, der får du simpelthen nogle rigtig dygtige medarbejdere ud af det. Og nogle, de er ikke syge, de kommer hver eneste dag på arbejde. Ja, skal vi tilbage til aktiviteterne? Jeg ved, førhen med babysvømning, det havde I nogle problemer med, lige pludselig så skulle I lukke bassinet af, fordi det skulle renses. Hvordan er I kommet over de problemer? Ja, det synes jeg i grunden, vi er. Og helt kan vi aldrig komme af med det, at når der er en, der kommer til at putte i bassinet, eller hvad det sker. Men i og med, at vi har ekstra blæer og de der ting, og det tager vores brugere også godt imod. Fordi den mor og far, der kommer ned med et lille barn, og det kommer til at gøre et eller andet i bassinet, er jo selv træt af det. Så jeg synes, at det er blevet minimeret, det vil jeg sige. Men det er selvfølgelig altid ærgerligt, når vi må lukke en bassinet. Så er der aktiviteter for de unge fra 8 år. Hvad kan I gøre med dem? Skal I i Spreeland? Skal I i rutsjebanen? Eller hvad gør I med dem? Jamen, vi har jo heldigvis vores nye spraypark, og det er nok også en af grundene til, at vi kunne holde tallene, at vi kunne kun 0,3% tilbage, tror jeg, trods den gode sommer. Og det er jo blevet en kæmpe succes med vores spraypark dernede, hvor det holdes fødselsdage og alle mulige andre ting. Men ellers gør vores eventafdeling jo meget ud af, blandt andet med at lave de her delfinuger, som vi har kæmpe succes med, og det samme med delfinweekender. Og det kan vi også mærke, at det bliver rigtig godt modtaget af vores borgere i Kolding Kommune. Når jeg tænker på delfiner, så er det jo unge mennesker her. Hvad siger de voksne? Er der plads til dem også? Ja, men ved hvad? Det er jo, man har jo været så dygtig fra Kolding Kommune, siger, at man byggede Slottsværet. Og det kan vi jo nok takke den tidligere fritidschef for Norsen for, sammen med svømmeklubber og andre gode folk, at man skulle bygge en svømmehal, hvor det kunne både samtidig med, at det var offentlig åbning, at så også man kunne have foreninger henne. Og det synes jeg simpelthen, det kører rigtig godt. Og nu kan vi se, vi ved, at vores svømmeklub, de mangler timer. Og derfor besluttede vi så sidste år, man bygger jo ikke bare lige pludselig en svømmehal. Det er mange hundredtusind eller mange millioner, sådan en koster. Og der synes jeg så, at vi kom frem til, at vi skulle... vi sagde, jamen hvor har vi ikke så mange kunder hen? Og det var så typisk, vi fandt ud af igen vores statistikker, at det var om fredagen. Og så tog vi et møde med Kolding Kommune og vores svømmeklub, Kolding Svømmeklub. Og der blev vi så enige om, jamen vi lukker ned fra kl. 15 til kl. 20. Og på den måde, der kan de så afvikle en masse hold. Og så har vi stille aften. Fredag aften fra kl. 20 til kl. 24. Og det er rigtig hyggeligt, fordi det er en familieaften, hvor hele familien lige kommer og hygger sig. Og det kunne jeg læse mig til. Der er lys i vandet også. Jamen, det er lys over det hele, og vi har jo fået etableret noget rigtig, rigtig fedt lys inde i svømmehallen i forbindelse med Kolding Light Festival og alle de ting, som vi altid har, fordi vi har jo en utrolig smuk beliggenhed med slottet, med søen, og når folk de så kommer kørende eller gående på Kærlighedsstien, og så ser det lys, vi har hernede, det er helt enestående. Gravide. Hvad forbinder man vand og så gravid i det, og når det, jeg kan gå ud fra, det er træning af graviditetsøvelser? Mm. Jamen det er det jo også, at det er jo det her før graviditet, at man får undervisning i vores varmevandsbassin, inden man føder, og så efterfølgende også, hvor de kommer ned med deres små babyer, efter ganske få måneder, så kommer de ned til babysvømning hernede. Så er det sundhed, det gør jo meget ud af forskellige former. Hvad er det mest populære der?
Jamen, sundhed, det er jo et stort begreb i dag, og noget, vi alle sammen skal tænke på, og det skal vi selvfølgelig også i Slotsabat. Vi kan jo sige, at i og med, at vi har fået etableret et samarbejde med Fitness Bond, Børge Næsen, der er det hele jo eksploderet hernede. Det kan vi jo bare se ud på vores parkeringspladser. Og der har vi jo lavet et rigtig godt samarbejde med Fitness Bond. Vi har jo et godt samarbejde med Fitness.dk, da de var hernede, ikke for at forklare, men det er jo blevet helt anderledes, efter at vi har fået Børge ind, at altså vi siger jo selv, jamen Børge, han ejer jo næsten Slotsabat, og vi siger, at vi ejer også Børge, og det er jo en god måde, at vi er en stor familie, og kan lave noget fælles sundhed, og det har vi rigtig, rigtig stor glæde af begge parter. Og man vi mere så går man ind på ssbag.dk, så kan man læse alt, hvad der sker. Otto, bagstuen, hvordan går det med den? Jamen, det går jo også fint. Altså, de personale, vi har jo haft 10 års jubilæum i selve bagstuen, og det er jo en kæmpe succes. Altså, det er svært at få hænderne ned, fordi at det bliver bare ved. De der medarbejdere, piger, kvinder, damer, vi har ansat op, de gør det bare så godt, kommer hele tiden med nye idéer. Og det er jo en fornøjelse som chef, at man alle de tilbagemeldinger, man får fra glade kunder, og vi kan se, det er jo genganger, der kommer. Det er også dejligt, at det er med til, at byens hoteller, de arrangerer, at hvor folk de så kommer langvejs fra, og så skal man have en oplevelse i Kolding, hvor man så samtidig bor på hotel, og så kommer herned og dyrker i bagstuen. Det er jo altid, det er en rigtig god kombination. Og der kan man jo så sige, at de tidligere bestyrelser, som har været med til at sige, at det var en god idé, jamen det var rigtig set, da man gjorde det i sin tid. Så det sidste, som jeg ikke kender overhovedet noget til, infrarød dybdevarme. Nå, er det så, er det ikke så godt? Jo, for skammer dig. Jo. Men det er jo altid spændende, når man ikke ved, hvad en journalist han vil spørge om. Men det er jo også noget, vi har haft han ikke igen mange år. Det er jo det er sådan dybdevarme, hvor ultralyden den simpelthen går ind i kroppen. Og det er et kæmpe succes. Og vi må bare sige, at vi har kun to af dem. Og jeg tror, at vi laver en stor en, hvor vi også kan være en 6-7 personer inde i. Fordi det er bare, og det er mange... Det er mange, der har det dårligt med forskellige brud, eller hvad skam det kan være. Men vi har også mange sportsudøvere, som kommer herned. Vi har nogle ishockeyspillere, så galt helt ned fra det sønderjyske, kommer herned, fordi at de har haft nogle skavanker at sætte ind i. Og det er bare alle tirsdag der. Så det er helbredende, hvis jeg skal komme med noget. Ja. Kongeobat, det overtog I jo. Ja. Hvordan går det derude? Jamen, det går også super godt. Vi har fået et rigtig godt forhold til borgerne ude i Vamdrup, og vi er også med, vi har møder med dem derude og ambassadører, hvor vi sidder og snakker med dem, og de får faktisk de ønsker, som de tit og ofte har. Dem kan vi prøve at se og gøre noget ved. Og det tror jeg generelt, det har været vigtigt igennem de 25 år, Slotsabat har eksisteret, det er også, at vi lytter til vores kunder. Det er så vigtigt, at man gør det. Og fordi hvis man først bare selv tror, man er noget, så glem det, så ender det ikke lykkeligt. Men ved at kunderne de kan mærke, at det bliver lyttet til dem, og det er lige fra hygiejne, jamen også til nye idéer. Vi har et ønske om ude i Vamdrup, hvor det bliver etableret. Det tager bare sin tid, for det hele handler jo om kroner og øre. Men at vi skal have en spa-bag derude, det kan være, at den skal være udendørs, for det er plads til det derude, men i første omgang, at vi kunne få et spa-bag. Ikke på samme størrelse som det, vi har henne i Kolding, men det er fint noget, det kan man kan sige, jamen det passer til Kongeåbads størrelse. Er du så tilfreds med besøgstallet i Vamdrup? Jamen bestemt, det er jeg. Altså man kan jo sige, vi vil jo altid gerne have mere. Ja. Men jeg synes, at pilen den går den rigtige vej derude, og det er en rigtig god stemning. Det er faktisk noget af det, jeg synes, jeg er glad ved, at det er, at vores kunder, der kommer derude, at de er tilfredse med det, vi gør derude. Og vi prøver hele tiden på at gøre Kongeåbad til et endnu mere attraktivt sted. Så det næste, der bliver, hvor du bliver ret involveret, det er jubilæet. Ja, det er i hvert fald det næste. Altså, vi er jo involveret hele tiden i Slotsabat. Altså, det er jo ingen dag, det er ens. Altså, men jeg vil jo sige, at hele mit liv, det er Slotsabat, og jeg elsker det. Men jeg får også tid til en masse andre ting. Og jeg tror, at så længe man gør det, og at man har et godt helbred, at det er sjovt, så får man nogle nye idéer, og man kommer til at snakke med folk. Otto,
du har selv nævnt det nogle gange. Der er nogen af dit personale, der også siger det. Hvornår mon Otto, han går på pension? Ja. Se, det kunne jo være fint, hvis nu at, du kom ud med det nu her, Henning. Men jeg kan i hvert fald sige, at jeg skal have en mus-samtale med Maria, min formand, nu her, jeg tror, det er den 28. marts. Og der tror jeg, det kommer til at blive berørt der også, og det er jeg sikker på. Men jeg siger til mine folk hernede, medarbejdere, jamen så længe jeg kan løbe fra jer, og ikke overhaler mig, så bliver jeg ved, og jeg er godt gift. Min kone, hun arbejder 4 år endnu, selvom hun har 40 års jubilæum, også lige pludselig som selvstændig. Og jeg tror ikke, at jeg lige pludselig stopper. Altså, jeg tror lige så godt, at hvis det er nogen, der får håb om, at de vil have mit job, jamen så skal de i hvert fald vente et godt stykke tid endnu. Fordi at, men det kan jeg jo ikke selv afgøre, det er jo en bestyrelse. Det skal bestemme det, men jeg tror da nok, at jeg kan få genvalgt et par år endnu, så længe jeg opfører mig ordentligt. Så, men det er helt klart, at den dag, hvor jeg selv også kan mærke, at jeg ikke tilfører den her store virksomhed med, så vil jeg også være så høflig at sige, nu vil jeg godt takke af.